Og noget, jeg altid har luret, det er, at hvis du går og spiser en af de der snackpølser, ja, så er det ikke altid særlig sundt, det der ligger i din kurv. Nej. Men kigger du for eksempel også, hvis du er nede i supermarkedet? Ja. Kigger du så lige på båndet, du ved? Altså, der er en, der kører en uøkologisk medister. Hvad sker der for det? Jeg ser det mere som mad, et form for madkvisen. Ja. Jeg kigger lige på folk, og så inden jeg har, så kigger jeg i deres kur bagefter, så har jeg ligesom gættet på, hvad jeg tror, der ligger okay, i den kur. Det er sådan en fordomslej. Ja, en fordomslej. Ja, om hvordan det kan jeg godt have. Men og noget, jeg altid har luret, det er, at hvis du går og spiser en af de der snackpølser, ja, så er det ikke altid særlig sundt, det der ligger i din kur. Nej, madsnop. Ja, måske. Men jeg ved ikke, jeg tænker lidt over... Eller også et barn. Det er selvfølgelig også et være barn det. Kan du også være. Mm. Den fugle luft, du er en flinkere fyr. Selvom du nogle gange går rundt og knæpper et par dyr.